Jeg synes, at man, når man laver sin ansøgning, skal lægge vægt på, at man søger et job i en politisk ledet organisation, og man har forståelse for det. Så man skal med nogle eksempler sige, det har jeg forstået, det vil jeg meget gerne arbejde med. Jeg tænker, at man skal gribe det an på den her måde, så man gør klart, at man har forstået, hvad er det for en verden, man er på vej ind i. Det er ikke det samme som at blive ansat i en privat organisation eller i en virksomhed, hvor man skal sælge nogle ting. Det er interessevaretagelse, som man arbejder med. Og det er noget med at kunne forstå forskellige synspunkter og at lave nogle kompromiser omkring det. Det er noget med at kunne fremme de interesser, som organisationen har, på en god måde, så andre mennesker kan forstå det og kan finde sympati for det. Når det så kommer til samtalen, så er det jo et spørgsmål om folk har sat sig ind i, hvad det er for en organisation, de søger ind i, og har gjort sig nogle tanker om, hvad der er vigtigt for organisationen, i stedet for hvad der er vigtigt for en selv. Og så kan diskutere lidt ind i det. Det er noget af det, som jeg lægger vægt på.